Halløj. Står hernede ved Gudenåen. Og jeg ryster. Jeg ryster simpelthen så vildt. Se nu der. Hold kæft, hvor jeg ryster. Er du sindssygt dyr, mand? Nej! Endelig, min første laks. Endelig! Åh, for helvede, hvor jeg ryster. Er du sindssyg, mand? Fuck, hvor var det fedt, mand. Kæft, de kæmper. Er du sindssygt halror, mand? Dens hale, den er større, end hvis jeg gør sådan her med min hånd. Det er helt sindssygt. Fuck. Jeg ved slet ikke, hvad jeg skal sige. Det er så fedt. Det er så fedt. Hold kæft, hvor adrenalinen den bare pumper afsted. Jeg er helt... Nej. Se nu der. Hold kæft, et dyr, mand. Er du sindssyg. Jeg så den springe ud i vandet. Og så kastede jeg opstrøms, lod lortet sænk helt til bunden. 2-3 omgange på, og så sagde det. Det føltes ligesom om, at der var noget, der sådan var ved at rykke stangen ud af hånden. Sådan sluge min stang ud af hånden på mig. Hold kæft, hvor var det fedt. Nej. En sindssygt flot handlaks. Min første, og den skal eddermame med hjem. Lettere farvet, men kæft, hvor det vildt. Nej. Jeg har lige været i hyl. Hold kæft, hvor er det fedt, mand. Hej.